året 1191 herskede der fortvivlede tilstand i England. Kongen, Richard Løvehjerte, var på pilgrimsrejse til det hellige land blevet taget til fange af tyrkerne. Og hjemme i England forsøgte kongens bror, den onde prins John, at tilrive sig magten. Landets rige adel støttede prins John, men en enkelt mand vågede at trodse ham og blev derfor erklæret fredløs og frataget sit gods. Eventyret om Robin Hood begynder en tidlig sommermorgen i Sherwoodskoven på en smal bro over en bæk. Jeg hylder dig, du friske grønne skov. Ej, du skrålhals, gå væk fra broen. Gå selv væk, eller jeg skal banke dig med min stav. Så prøv du min stav først, der har du den. Og du den. Nå, jeg tager der. Ja, og den. Den. Hvor blev du af, min engel? Jeg prøvede bare vingerne. Kom her, lad mig hjælpe dig op af bækken. Tak. Lad mig trykke din hånd, før jeg drager videre. Hvor skal du derhen? Jeg har jo sluttet mig til de fredløse her i Sherwoodskoven. Så behøver du ikke gå så langt. Hvorfor blæser du i hornet? Det vil du snart erfare. Robin! Robin, hvad er der sket? Blæs i hornet! Robin! Ja, i Robin Hood! Det er jo netop jeg kom ud for at tilbyde min tjeneste. Så må du først sværge vores el. Knæl. Og sværg, at du kun vil tage for de rige, for at give til de fattige. Og du vil kæmpe for England, til kongen vender tilbage. Jeg sværger. Godt. Og siger så dit navn. Man kalder mig Lille John. Det var ikke det værste navn til en kæmpe som du. Mens garne fredløse voksede dag for dag, inddrev prins John høje skatter med hård hånd. Sammen med kong Richard Løvehjertes myndling, Lady Marian og dommeren fra Nottingham, begiver prins John sig afsted gennem Sherwoodskoven med den opkrævende skat, 30.000 guldstykker. Samme dag finder Robin Hood og nogle af hans mænd i en lysning i skoven en tyk munk, der er ved at fortære et overdådigt måltid. Fromme fader, vis os barmhjertighed. Jeg er så tør i halsen. Jeg låner lige din flaske. Robin Hood drikker din skål. Robin Hood? Ja, du kan ikke drøve fra mig. Jeg har aflagt løft om fattigdom. Hør, jeg har et forslag. Slut dig til os, og du vil komme til at leve efter dit løfte i fattigdom og faste. Jeg faster bedst alene. Robin, lad os ikke spille mere tid på ham. Mine tænder løber i vand ved tanken om dyresteg. Dyresteg? Jamen, det kunne jo være så straks. Jeg kommer med jer. Robin, prins John er på vej med skatten gennem Sherwoodskoven. Hvad vej kommer de? Og de kan kun komme denne vej. Godt. Will, du tager dine mænd og dækker hulvejen. Ja. Jeg byder dem velkommen. Når jeg blæser mit horn, så ved I, hvad jeg har at gøre. Kom så. Ja. Kom, alle de frie og raske mænd. Ud til os, hæng hos os med Robin Hood. Prins John og hans følge er på vej gennem skoven nået frem til hulvejen, hvor Robin Hood har skjult sig med sine mænd. Hold! Velkommen til Sherwood, prins John. Hvem er I? Hvor standsom er mit følge? Hvem jeg er? Ellers er bødige tjener, Robin Hood. Ja, jeg håber, Eders Højhed synes, at vi tog vel imod jer, og I tabre dommer. Men mine herrer, I glemmer jo ganske at forestille mig for denne skønne dame, der smiler mig så venligt i møde. Prins John, tillader I? Gør I, prins John? Du svarer ikke. Måske kan vi svære for dig til at tale. Og nu, Will, sørg for et måltid, vi ikke behøver at skamme os over. Men hurtigt, Will. Nu vil jeg sætte dyr på spids. Skal ske. Jeg må det være mig tilladt at underholde jer så længe, Lady... Marian. Lady Marian? Kongens myndling? Sammen med forræderen, prins John? Prins John er ingen forræder, men det er I og jeres folk. I tager fejl. Mine folk er trofaste mod Richard Løvehjerte. Slip mig! Slip mig! Hvem er det, I kommer med der? Slip hende! Hun kan vist ikke rigtig lide jeres ansigter. Hun forsøgte at stikke af. Hvorfor vil du stikke af? Du er lige kommet.
Jeg ville hente hjælp for at befri min frue, Lady Marian. Jamen, hun er da befriet. Er hun? Ja, hende er vi da alle sammen befriet for det rejse med selskab, hun var kommet i. Hvad hedder du? Alice. Alice? Godt, kom til. Det her er at gå til bords. Lady Marian, må jeg? Will, vil du tage dig hans højhed? Med glæde. Lille John, sørg godt for dommeren. Jeg skal nok mad ham. Hør efter, folk. Jeg troede, prins John var vores bedre fjende, men se, hvilken skat han har bragt os. Der er 30.000 guldstykker, som han har afpresset de fattige. Robin Hood, hvis I bor, hvor rører de tilbage? Se, disse guldstykker skulle bruges til at købe kong Richard hjem for. Men prins John inddrev dem til sig selv. Sig selv alene. Ja. Men her i skoven kom han på andre tanker. Og her er pengene. Ja. Og I taler om trofasthed. Disse penge er jo til Richard Løvehjerte. Ja, vi agter at sørge for, at de når frem. Vil I virkelig bilde mig det ind? Det skal jeg bevise jer. Hold! Skal vi dele pengene imellem os? Det er jo Richards løse penge. Det vil vi ikke være med til. Nej. Er I så overbevist, Lady Mary? Måske dømte jeg lidt for hastigt. Ja, prins John. For denne ene gang slipper I levende ud af Sherwood. Ganske vist uden skattens byrd. Robin Hood, hvorfor lader jeres piner drage bort? Måske for jeres skyld. For min? Ja. Tak, Sir Robin. Robin Hood kunne ikke glemme Lady Marian, og da prins John der afholdt en kapskydning med bue og pil, hvor Lady Marian skal uddele præmien, en guldpil, beslutter Robin det vovestykke at deltage, forklædt som kædeflikker for at få et glimt af Lady Marian. Samtidig mødes Alice på tok ude i skoven. Og vil du ej være min bedste skat, ja så kan du godt lade være. Så får jeg vel nok i en anden fat, der tager mig til hjertens kære. Men når jeg nu tænker mig rigtigt om, så tror jeg, at du som den rette kom. Lyt, og skov og vang, hvid og lærke sang, med der bæk hver årstrå ved julen blå. Kom her, jeg vil være min skat. Hey, Bobby. Halløj, halløj. Tak, Alice. Åh, oh, Gud, vær lovet. Lady Marian. Robin! Åh, Robin! Hvad er der løs? De hørte hans horn. Ja, det var mig, der blæste. De har fanget Robin, og I må frelse ham. Hvor har de fanget ham? I Nottingham, ved kapskydningen. Hvor er jeg ved det, om I taler sandhed? Hun har jo hans horn. Hvor har I det fra? Jeg har været hos ham i hans sale. Jeg smuglede det ud. Der er ikke tid til forklaringer. De vil hænge ham ved solopgang. Han er blevet forrådt. Forrådt? Har I lært i Marian? Nej, nej, hun elsker ham jo. Gør I? Svar. Ja, jeg elsker ham. Så skal I sandt for dyden også have ham levende. Tak, Lille John og Allan. Sam alle, der kan krybe og gå og føre dem til korsvejen. Og I, Lady Marian, tag tilbage til Nottingham. Det skal ikke vare længe, før vi er der. Gud give, I når det. Vi skal nå det. Skal der være gilde for Robin Hood, skal hans mænd også være med. Af vejen, fromme fader. Sig mig først, unge ven. Er dette vejen til Sherwood-skoven? Dette er Sherwood. Så kan du måske hjælpe mig. Med hvad? Jeg søger den fredløse høvding Robin Hood. Hvad vil I ham? Kun godt. Hvem er I da? Jeg er en navnløs mand. Men jeg er en ven af mit fødeland og mit fødelands venner. Med denne forklaring må du lade dig nøje. Jeg tror da. Jeg er vant til at læse i mænds åsyn. Og under din munkekutte skjuler sig et ansigt, der vidner om ærlighed og bestemthed. Men Robin er ikke i Sherwood-skoven. Prins John har fanget min herre og agter hænge ham ved solopgang. Men i dette øjeblik samles alle hans mænd ved korsvejen. Vi skal til Nottingham og frelse ham eller dø. Veltalt. Før mig til korsvejen. I vil melde os. Jeg sagde jo, jeg søgte Robin. Næste morgen ved solopgangen skal Robin Hood hænges, og prins John ønsker, at Lady Marian skal overvære det. Lady Marian, her kommer en galgenfugl, der snart vil kvidre os en morgensang. Nå, Sir Robin, er I beredt til halsbåndet? Robin,
Jeg elsker dig. Du må ikke dø. Tag det væk. Begynd kun der. Vi, kongen af England. Kongen? Vi, kongen af England, anklager herved Sir Robin og Locksley for at have rejst folket til oprør mod landets øverste myndighed. Har I noget at sige til jeres forsvar? Ja, ikke så lidt. 10. Anklager har intet at sige til sit forsvar. Videre. Det er fastslået. Nu behøver vi at læse mere. Ja, læs. Det morer mig. Det er fastslået. Jeg mener, det er fastslået, at anklaget er født. Bravo. Jeg springer rejsen op. Ja. Så spørger jeg jer, Sir Robin af Locksley. Tilstår I jer skyldig? Nej, anklaget har tilstået. Kom så med dommen. De kendes for ret. Anklaget har ved sin adfærd forbrudt sit liv og dømmes til døden, hængning i henhold til loven. Hvilken lov? Min lov. Prins Johns lov. Englands lov. Kom op! Som dommer i Nottingham vil jeg efter befaling af hans højhed, prins John, lade bødselen tage denne mands liv. Stans! Hvem andre end kongen af England kan dømme en mand for livet? Kongen, det er mig. Hvem er I, der våber og hindrer retfærdigheden, jeg skal fyldest? Jeg er Richard Løvehjerte. Richard! Kongen, Richard Løvehjerte. Ja, Richard Løvehjerte, Englands konge, der takket være Robin Hood og hans mænd blev købt fri i rette tid. Men du, John, med hvilken ret har du tilranet dig magten? Du var min broder, men som forræder skal du straffes. Robin Hood, min næste befaling er, at du uopholdelig tager min myndling Lady Marian til ægte og hjemfører hende til de gamle gods. Ja! Og giv jeg altid mig adlyde min konge med samme glæde. Høje konge, der kunne vel ikke også blive en lille befaling til ærlig som mig. Tilstål. Og nu, mit folk og mine venner, der fejrer denne dag og forkynder budskabet om at fred og retfærdighed atter vil råde i England. Ja!